Hej, velkommen til bloggen. I dag så skal jeg ud til Perleporten i Rødovre, så jeg vil tage afsted her om en halv time. Så lad os komme i gang med bloggen. Velkommen ombord i bussen. Nu er det på vej til Rødovre til møde i Perleporten 2021. Så er jeg taget i Perleporten, og der er musik bag ved mig, som I kan høre. Og det er deres rum, hvor de sidder. Så det er dejligt at vise lidt rundt her. Så se med. Jeg sidder i Perleporten lige nu, og jeg kan klart sige, at det ligger tæt på Rødovre Damhus Boulevard. Så hvis I har tænkt jer at komme ud, så skal I bare gøre det. Dem af jer, der kigger med på YouTube, I kan få lov til at komme ud. Og det er gratis, og der er gratis adgang. Jeg håber virkelig, I kommer ud. Vi ses! Skal vi ikke bare rejse os op og række hånden frem imod? Ja, så går det over. Det er der, der er der sammen. Halleluja. Halleluja. Far, vi takker dig, fordi du har rørt ved Jesus. Du har rørt ved Jesus. Så har vi brug for, så har vi måske noget mandag, tirsdag og onsdag. Men nu vil jeg runde den her blog af, og så håber jeg, at I har set med indtil videre. Kan I have det så godt, så vi ses. Hej hej.